Ej, vennerne! Lidt der drik. Jeg tror, jeg dræbte mig selv. Jeg tror, jeg dræbte mig selv. Du drak det der tonic. Ja. Hvorfor trykker de? Hvorfor trykker de? Jo! Giv! Det er som med lyset. Du er virkelig dårlig. Prøv lige at vente lidt. Vent. Bugt ham der, eller hvad? Det ser en fucking sko. Musikken er startet. Bare crouch. Stopper den. Mandligt grin, du er et mandligt grin! Ikke gå ud, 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 ikke gå ud. Du skal ikke løbe for helvede! Efter de er retarderede dem her, mand. Skæve baller, du har. Apple pie. Ikke den der vej. Ikke den der vej. Det ved du ikke, det ved du ikke. Ikke den Jo, vej. fordi sidst skal der Bare bliv med at crouch, bare bliv med at crouch, bare bliv med at crouch! Lad nu være med at springe de balloner Flyt for dig, helvede, flyt dig, før flyt det, dig! Lukas. De kommer ikke. Gå ud. We can have De some synger ice apple run. pie, apple pie. Jeg kan ikke fokusere, når jeg har 2 ting, så snakker jeg om fucking apple pies. Det er svært at fokusere at holde crouch hjemme. Nu kæft, Gunnar. De kommer! Bro, er seriøst klog. Nåede han igennem? Nå, hvad skete? Jeg tror ikke, han nåede Jeg igennem. kom... Ja. Okay. Fjern. Du skal bare gemme dig under bordene. Men skal vi lige ud? Nå, Ja, blev lige ud. det ikke lige sagt det? Nå. Bruger med balloner. Ja, det er jo ikke noget... Det kan være, den der... Der er godt at tæt på dem til. Fuck, det var højt, mand! Fucking højt. Jeg får sidde og Ikke den stuk! der vej. Ikke den der vej. Rune, ikke det der fucking ventelort igen der, så kækker jeg dig seriøst. Der er en, der spawner bag dig. Så er du godt klar over, ikke? Nej, det er jeg ikke, fordi jeg har ikke set YouTube. Lidt... Jeg tror godt, vi kan gemme os i gang. Nogle af dem løber tilbage. Og det er nok dem der. Tror jeg ikke. Det gør de, det gør de, det gør de, det gør de. Okay, prøv lige, jeg har en idé. Nu skal I lige prøve at høre. Ja. Jeg skal gå hen til et bestemt hjørne.